hedder Emma. Jeg har lige været på en 6 ugers rejse til både Tanzania og Israel. Her er en lille video om, hvad jeg har lavet. Vi startede med at være i Afrika i 4 uger. Først var vi i Dar es Salaam, hvor vi blev udfordret i at leve som en rigtig afrikaner. Hele ugen var vi våde af sved, og maden var ikke just noget at råbe hurra over. Vi var ude på en masse skoler, og jeg husker specielt en skole, hvor der var over 1000 børn, som vi skulle danse og synge og lave drama for. Det var ret vildt. Take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I've tried to cut these corners. Gotta take the easy way. Vi var flere steder i Afrika. Blandt andet var vi i Singida på en døveskole, hvor jeg skulle fortælle mit vidnesbyrd for disse døve børn. Det var sindssygt udfordrende for mig, men også fedt at dele mit liv med Jesus. Jeg følte virkelig, at jeg kunne gøre en forskel. I Singida optrådte vi også i mange kirker. Der var stemningen helt fantastisk. De var altid så glade for at se os, og de gav os så meget kærlighed. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. And I know it's hard when you're falling down, and it's a long way up, and you make the ground, but get up now, get up, get up. I Israel fik vi lov til at gå i Jesu fodspor og se alle de steder, han har været. En kæmpe øjenåbner. Vi kom tæt på de mange religioner, og det var vildt spændende.